Jeg hedder Simon Kvistgaard, og jeg har i dag sidder jeg i en række bestyrelser og er investor i nogle forskellige ting. Jeg har tidligere været founder og direktør i konsulentvirksomheden Enviso, som jeg hen over 7 år sammen med en co-founder voksede fra 0 til 100 mand og solgte til en fransk koncern. Det betyder, at jeg har et stort forkærlighed for tech og data og prøver at bringe det i spil i Kring. Og grunden til, at jeg synes, at Kring er interessant, det er, at det er den her co-creation-proces sammen med de store corporates, så selvom man normalt i en virksomhed har en god idé, så kan det jo være det med at kommercialisere det, få det ud at leve, som er svært. Og her der har du en affyringsrampe ind igennem det netværk, som er Kring netværket. Og det synes jeg er interessant, fordi du så får muligheden for at tage de her virksomheder og bringe dem i spil i big corporates meget hurtigt. Meget hurtigt kan validere, om der er noget, der giver mening, og der er noget, der er interessant. Og hvis der så er det, jamen, så har du så muligheden for at komme meget hurtigt, meget stort ud. Og det synes jeg er interessant.